Differentiering. Et princip for undervisning. Vi vil prøve at komme ind på, hvad differentiering er, hvad dækker det over, både historisk set og hvordan man som lærer i dag skal forholde sig til begrebet differentiering. Skal det være et princip for undervisningen, eller skal det bare være en metode, man anvender? Hvis vi skal se på differentiering i et historisk perspektiv, så kan vi starte med at se på Almueskolen omkring 1814. Og der var det mest skoledifferentiering, man tænkte på. Der var simpelthen forskel på, hvilket socialt lag man kom fra, hvilken skole skulle man derefter i. Derefter så kom man over i en enhedsskole i omkring 1903, og der var fokus på en fælles kultur, og hvor at man skulle bruge det, der var bedst for samfundet, simpelthen at alle elever skulle have mulighed for at yde deres bedste. Folkeskolen af 1993, det er en udelt enhedsskole. Der er der undervisningsdifferentiering, og der er fokus på individet og den enkeltes udvikling i et demokratisk samfund. Metoder og åndsfrihed er centrale begreber. Hvad skal vi som lærer så forholde os til i dag, sådan rent lovmæssigt? Hvis man ser på paragraf 1, så er der noget med, at man skal give den enkelte elev dannelse til samfundet. Under paragraf 18, der kommer man mere ind omkring det her med, at undervisningen den skal tilrettelægges de enkelte, og der skal lægges vægt på, at der er behov for at differentiere mellem de enkelte elever, hvad de har behov for, og hvilke forudsætninger de har, som I kan se her. Men differentiering, hvad gør vi så egentlig med det her differentiering i dag? Der har vi enten noget undervisningsdifferentiering, eller noget elevdifferentiering. Og de to ting, det ligger egentlig op til et paradoks, på baggrund af de to lovtekster, vi så lige før. Fordi på den ene side, så skal man elevdifferentiere og tage hensyn til den enkelte elev og den enkeltes behov. Men på den anden side har vi helhedsskolen, eller enhedsskolen, hvor vi skal værne om et demokratisk fællesskab, og hvor undervisningsdifferentieringen mere i højsædet simpelthen, at det er selve undervisningen, der bliver anderledes og spændende, eller afviklet på forskellige måder, hvor der ikke tages hensyn til de enkelte elever. Men hvor står vi så egentlig nu? Hvis vi ser på den EVA-rapport fra 2011, der beskrives det, hvordan der stadigvæk hersker usikkerhed blandt lærerne om, hvad er undervisningsdifferentiering, hvad dækker det over? Det er egentlig ledelsen på skolen, der skal varetage opgaven, at der sikres en differentieret undervisning. Men rundt omkring sker der primært det, at ledelsen bare lægger ud til lærerne og regner med, at de løser deres opgaver på en professionel måde. Lærerne taler om undervisningsdifferentiering som en måde at individualisere undervisning på og tilgodese den enkelte elev. Og på den måde er det tydeligt, at lærerne kan være forvirret af begrebet, og de to pinde begrebet dækker over, nemlig elevdifferentiering og undervisningsdifferentiering. Det er svært at få et klart billede af, hvad det ene dækker over, og hvad det andet dækker over, når man står i en undervisningssituation. Og det skal man som lærer være bedre til at kunne forstå, for at kan lave den gode undervisning. Hvis vi så skal se på nogle helt konkrete eksempler inden for differentiering, og vi starter med elevdifferentiering, så er det generelt noget med niveaudelte opgaver. Det kan være forskellige krav til udformning af en opgave i dansk, for eksempel hvor mange sider der skal skrives. Det kan være hvilke bolde man får lov at bruge i et idrætsforløb, eller antallet af opgaver på et ark, der skal løses i matematik. Det kan også være i biologi, hvor dybt man skal gå ned i at beskrive eller artsbestemme dyr og planter. Inden for undervisningsdifferentiering, der er det mere klassen som helhed, og der er det med at variere undervisningen, og dermed tilgodese forskellige læringstyper. Det kan være, at i matematik, at man både øver tabellerne inde på klassen, men at man også skal ud og hoppe dem ude i skolegården. Man simpelthen gør dem til noget fysisk. I dansk, der kan det være, at man skal designe et eventyr som et drama, altså simpelthen lave et skuespil. I idræt kan man differentiere ved, at eleverne får medbestemmelse på det indhold, der skal være i undervisningen.
og udformning af øvelser og opgaver. Og i biologi, ligger det helt op til, at man skifter mellem læringsrummene. Man benytter naturen. Man går ud og ser konkret på tingene. Så dermed altså undervisningsdifferentiering, det er noget, der tilgodeser helheden, og elevdifferentiering, der fokuserer man specifikt på den enkelte elevs behov.